Okay, i dag så skal vi spille part 2 af Escape Room. Ja, Vi skal slippe ud af det her, og sidste gang, der stoppede videoen, fordi at min telefon løb tom strøm, så... Ja. Okay. Der var jeg heldig. Yep. Bare sneak hen over den, faktisk. Eller ikke når det er, at du skal til at lave det der hop. Ja! Kom nu! Nå, jeg vil ikke falde her igen. Hvis du falder, hop ud af vinduet. Yes, jeg gjorde det! Nu har du godt ud over. Jeg gjorde det. Så er den sidste, som er over ved Kom nu, din ching chong! Det er den her over. Skal vi vente på den, der bevæger sig? Det er den derovre. Yes, jeg tror, at vi har forstået det. Den kommer ud fra siden. Hvor? Den er Nej! Kom nu! Den går så hurtigt. Hvad fuck er det her? Nå, det er der, vi kommer fra. Det er deroppe, vi kommer fra. Faktisk bare hold øje med siden. Hold øje med siden. Ja. Nej, det glitcher så meget. Må prøve. Sidste forsøg. Synes, den glitcher så meget. Den der. Hvorfor skal man også stå på kugler? Jeg ved det ikke. Frederik. Ja, jeg har set den der, ikke også? Det er ikke det, du skal. Nej, men jeg har set den, og så tænkte jeg... Tænkte du, at du skulle dø? Altså, nej, det gjorde du ikke lige. Det gjorde du seriøst ikke lige, jo, det der. det er meningen, fordi er du klar? Så kan man gøre det her. What? Kan man ikke hoppe derop? Jeg tror, jeg godt, man kunne. Okay, chill. Altså, chill! Skal jeg prøve igen? Nej. Vi skal lige over her. Bare stop videoen. Okay. Prøv at se, jeg går. Ja, okay. Nej, jeg kom til at crouch der. Det var ikke meningen. Kan man ikke sådan ramme den? Vi har gjort det. Nej, du skal trykke på den. Det kan man ikke. Det kan man jo ikke. Klar. Når det er den der ikke også. Når den der ikke også, den bevæger sig derover, så hopper jeg. Det er umuligt at hoppe så langt. Ja, det kan man ikke. Kom herover, lille ven. Altså, hvem har også opfundet ideen, at man skal hoppe på nogle bolde? Nej, du gjorde den. Man kan det, fordi min PlayStation, den er snart 5 år gammel, og så glitcher den alt for meget. Så kan I se, så sker det der. Så vi stopper den her.